Velkommen til Update, hvor vi den her gang taler med Jovan Tasevski, politiassistent med 14 år i politikorpset. Velkommen til dig, Jovan. Tak skal du have. Du har valgt at demonstrere mod den nye epidemilov. Hvorfor gør du det? Jo, først og fremmest så vil jeg lige understrege, at jeg udtaler mig som privatperson, og ikke på vegne af min arbejdsgiver. Når det så er slået fast, jamen så har jeg valgt at demonstrere, fordi at jeg synes, at den nye lovgivning virker noget mildest talt for uroligende for demokratiet. Og hvad er det ved selve lovgivningen, som du er for uroliget over? Ja, altså det, der er foruroliger mig, det er de her hvide beføjelser, man giver sundheds- og ældreministeren. Og så er der nye begreber, der er kommet til i lovgivningen, der åbner op for, hvad en sygdom kan være. Og det synes jeg er bekymrende. Simpelthen, at det er så udefineret bare, hvad en samfundskritisk sygdom er, og er det mentalt eller en fysisk sygdom? Fuldstændig korrekt, ja. Altså, at man tilføjer et begreb som samfundskritisk, åbner jo op for, at det kunne princippet være hvad som helst. Fordi så er det jo ikke selve sygdommen, der er fokus på, så er det i princippet, ageren er en eller anden tilfældig sygdom. Der bestemmer man jo selv, hvad der er samfundskritisk. Og det bliver sådan en lidt selvopfyldende profeti i mangel af bedre ord. Det bliver sådan lidt selvopfyldende, hvilket gør, at så kan hvad som helst gå hen og blive samfundskritisk. Hvis vi hoster lidt for meget, så kan vi være til fare for samfundet, og så kan man benytte sig af de beføjelser, som man ønsker at implementere med den nye lovgivning. Nu understreger du her til at starte med, at du udtaler dig som privatperson og ikke som repræsentant for politiet. Men hvad er det, du vil være urolig ved den her lovgivning som politimand? Ja, som politimand, så står man jo i et eller andet, for mig at se, et etisk og et moralsk dilemma. Fordi det, lovgivningen lægger op til, det er, at man potentielt set kan tvangsbehandle, tvangsvaccinere, tage folk fra deres hjem på baggrund af den her mistanke, som desværre bliver noget så løs. Og det var ikke det, jeg som politimand, da jeg valgte at blive det, ønskede at udføre. Tværtimod, så er jeg i et serviceerhverv, hvor at min fornemmeste opgave, det er at være en tjener for og af folket. Og som udgangspunkt skal jeg selvfølgelig arbejde ind efter lovgivningen. Og da jeg som borger mener, at den lovgivning, den er så langt fra de her demokratiske værdier, vi har, synes jeg, det er foruroligende, for jeg ville have det meget, meget skidt med at skulle gå ind i et fremmed hjem og tage en rask person og påtvinge ham en vaccine, fordi der er andre, der mener, at vaccinen er den eneste udvej ud af denne her pandemi. Og man har jo desværre også set tidligere eksempler på, at der kan udstedes ordre, som i virkeligheden krænker vores rettigheder, hvis man tænker på Tibet-flag-sagen og den slags. Ikke for, at vi skal kommentere på det, men jeg tænker bare på, at I har vel i tjenesten vel også et eller andet form for ansvar. Hvordan føler man så, at man skal håndtere det her? Altså udgangspunktet er jo, at man er lojal over for den, der har kommandoen på dagen. Og kommer man i en situation, hvor man tænker, at den ordre, jeg får lige nu, er på kant med loven, så det er jo lidt svært, fordi det kommer jo lidt
an på, hvor sikker man er i sin sag, men der er ikke noget forgjort i, at man efterkommer ordren. Det kommer selvfølgelig an på, hvad det er, det er jo klart. Men hvis vi nu tager Tibet-sagen, så var der nogen, der fik besked på at fjerne de her flag. Vi kan godt blive enige om, at det ser meget uheldigt ud. Og for den enkelte politi og vedkommende, jamen, så er han beskyttet af, at ordren er kommet længere op fra, og derfor nok ikke vil stå til ansvar for sin handling i lige så høj grad. Og derfor så på den måde kan man, vil jeg sige, at man som politier er beskyttet. Men igen, hvor går grænsen? Det er jo det, hver enkelt politier skal finde ud af. Hvor længe skal jeg blive ved med at følge en ordre, der strider sig mod lovgivningen? Og den må jo være op til den enkelte politiers moral og etik at sige fra overfor. Og selvfølgelig også, det kræver en vis portion mod at sige fra overfor sin overordnede, fordi hvis det viser sig, at han har ret, så vil der jo være ansættelsesretlige konsekvenser. Der kan være konsekvenser for ham ved ikke at udføre ordren, fordi det ligger jo lidt ligesom i jobbet, at vi har et hierarkisk styret system for at du skal jo have en vis form for loyalitet opad til, for at man kan samle den fornødne magt og udføre den, ellers så dur det jo ikke. Hvis man nu kunne forestille sig, at det værst tænkelige skete, altså at den her nye epidemilov, den kom til første, anden og tredje behandling og blev vedtaget. Hvad vil din opfordring så være til dine kollegaer, hvis de lige pludselig står og der og skal sendes ud og tvangsvaccinere et barn eller en kvinde, der ikke vil vaccineres? Ja, den er jo svær. Den er jo rigtig svær. Jeg skal jo ikke fortælle folk, hvordan de skal agere, men jeg har blot en appel om at se ind af og se på det ud fra et moralsk og et etisk synspunkt, såvel som et lovgivningsmæssigt synspunkt. Men vi har jo tidligere oplevet i historien, at der var indført lovgivning. Vi kan jo bare tage sådan noget som tiden op til 2. verdenskrig og 2. verdenskrig sig selv. Altså, og så er der jo også det gamle Østtyskland. Ikke? Altså, på det tidspunkt, der var en masse lovgivning implementeret. Og den blev jo sådan set bare fuldt. Og derfor så kunne man godt fraskrive sig selv ansvaret. Men der er noget, der går for mig, der går forud for lovgivning. Der er noget som etik og moral. Og da vi har lært af historien, at man ikke bare kan blind kan følge lovgivningen, så vil jeg mene, at man lige skal huske at overveje, hvad det er, man har gang i. Fordi du kan komme til at ende i en situation, hvor du bliver husket på en forkert måde i historien. Og der er det vigtigt for mig at pointere, at jeg vil gerne huskes for at være den, der kæmpede for demokratiet og for friheden og for den enkelte borger. Tak fordi du så med. DKDocs.tv leverer uafhængigt web-tv og er et gratis alternativ til mainstream-mediernes narrativ. Vi har brug for dig. Bliv fast støtteabonnent med vores Subscribestar, eller giv en donation via GoFundMe. Gå ind på dkdocs.tv og se hvordan.